og velkommen til Headspace i Herning. Jeg hedder Mette. Jeg er frivillig rådgiver. Det er her, hvor I kommer ind, der ser I vores modtagsgang. Der vil der sidde en af de frivillige rådgivere og tage imod jer. Og sørge for, at I får en pæn velkomst. Bordene her ved siden af, hvor vores centerledere og vores unge rådgiver sidder. Planen er, at vi skal have det udviklet til at blive nogle samtalerum. Hernede ved siden af os kan vi se, at vi har vores hallesofaer, og det er egentlig her, hvor vi tager jer med hen og snakker den første gang, I kommer ned til os. Og det foregår egentlig på den måde, at den frivillige sætter sig sammen med jer og fortæller om, hvad Headspace er, hvad vi kan, og så finder vi ud af sammen, om du har behov for at snakke med os med det samme, eller du gerne vil lave en aftale, så du kan komme ned og tale med os på et andet tidspunkt. Her ser I et af vores grupperum. Der er planlagt, at man kan sidde i nogle større grupper af mennesker. Vi har 2 praktikanter herovre, som hjælper os rigtig meget lige for tiden. Her på væggen ser I vores samarbejdspartnere i Herning Kommune og omegn. Og hvis I selv hernede på bagvæggen hernede, der ser I kunsten, som egentlig afspejler hele Headspace. Nogen at tale med, står der, som er vores motto. Og det er frivillige, som udsmykker hele Headspace her i Herning. Og det er vi meget stolte af. Her er en af vores samtalerum, hvor vi sidder og har en lille snak. Og der er faktisk 2 rum, det blev bygget om her i starten af 2016, og det glæder vi os meget til. Vi har fået doneret rigtig mange møbler, og det er vi meget taknemmelige for. Det giver rummene en helt bestemt karakter og en sød lille historie med for mig. Hej, jeg hedder Margot, og jeg er også frivillig i Headspace Herning. For at følge med i, hvad der sker af spændende ting og sager i Headspace Herning, så like os på Facebook Og følg os på Instagram. Vi ses!